Hej guys, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en eftermiddag i vores liv. Så ja, og lige nu der er klokken, hvis din telefon. Og klokken er 15:22. Det vil sige, pas på, man ikke næsten 3:30. Ja, er det 3:30? Ja. Nej, jeg kan lige bare sådan. Nej, du skal først hjem 5:30. Ja, okay. Nå, men vi skal ud og hoppe på trampolin nu, og vi er hjemme hos yeah. Ej, jeg hæver i dit hår der. Nå. Ja. No chicken sauce. Nej. Nå. Nå, ja. Nu går vi ud og hopper på trampolin, og måske hvis I er heldige får I noget. Okay, ja. Det er fordi, vi har fundet en sej dans, man kan lave med benene. Er I klar? Man kan kun se dine ben, men det er lige muy. Det var et klapspring. Nej! Kom så, you go girl. Juhu! Ej, du gjorde det da. Nu laver vi nogle random tricks og sådan noget. Ja. Okay. Ja. Og vi håber ikke, det vælter. Nej. Så skal vi se gameren. Hvor skal du hoppe højt der? Se, hvor god jeg er. Man kan kun se træet. Okay, nu skal jeg lave alle mulige random ting og sådan noget. Nu prøver jeg lige at synge erklæringssalse. Ej, tæt på. Men altså, jeg kan ikke engang slå en koldbæt. Men det skal vi ikke snakke om. Jeg er ikke så god. Jo, meget. Den kan jeg ellers lave. Nu skal jeg lige se. Wow. Se lige. Nej. Okay. Woohoo. På vej ned til en legeplads. Ja. Vi keder os. Ja. Jeg skal lige spørge mig om først snakkes klar. Hvad er det, jeg siger? Jeg filmer her. Hej alle sammen. Vi vipper. Ja. Det var bare lige kaos. Ej, min måde. Prøv at overveje, hvor højt op vi kommer derovre. Det er langt ud. Prøv at se. Ej, vi kan ikke se på den her. Sorry. Er du okay? Ja. Du hænger i luften nu. Men lige, du skal lige prøve for mig til at hænge i luften. Ej, det var måske svært, når jeg er tungere end dig. Ej, prøv at overveje det her. Nå, så jeg faldt vist lige af. Og det gjorde jeg også. Ej, du må ikke kende det ud. Ja. Skal der være markkager i huset? Hvad rater vi legepladsen her? Okay, vi kan lige lave en house-tour. En lejestur. Okay, så der er den her vippe, som er lidt livsfarlig. Ja, den er livsfarlig. Den er ikke engang sikker. Og det ligner. Og det her, det er et gyngestativ, som heller ikke er sikkert. Nej, seriøst, jeg gyngede før, ikke? Og så lige pludselig så den bare sådan en kæmpe knæk. Den begyndte at rykke sig. Ja, og det var en stolpe, og så prøv at se, det der det er sådan helt. Og så er der det her. Nej, den der stolpe, den er overskrevet. Ja, det var det, jeg sagde. Og se, der er også bare et eller andet marsvin eller andet, der er slået lige sådan nogle i stykker. Og så er der vores lille legehus. Ja, og det der, vi snakkede om før, det var stolperne. Så ja, og så er der det her lille legehus, hvor man kan se et eller andet. Men lige for stort til at være der. Ja, men hvad rater vi det? Og så er der også en masse plads. Jeg rater den 4 ud af 10, fordi altså, vippen var sjov, indtil den ikke var. Ja, fordi indtil jeg faldt af. Ja, og jeg faldt af. Ja. Så den var 4 ud af 10, vil jeg sige. Ja, jeg vil nok sige 3 ud af 10. Ja. Fordi det er kun en af dem, der virker sjove. Ja. Som heller ikke er så sjove, fordi de er for store. Ja, men altså nu er det jo så heller ikke meningen, at folk på vores alder skal lege på en legeplads. Men ja. Så nu, der ved jeg ikke. Nu vil vi bare gøre et eller andet. Nå, men er det ikke på legeplads? Og det var lige en lille video af Sofia. Nu sidder vi bare og spiller Subway Surfers.
Det er der, hvor man skal løbe, og ja, det gør vi stadig, og sker os nu en chance. Nej. Se lige. Jeg ser, jeg spiller. Er det ikke bare ordentligt slag? Er det ikke et ordentligt slag skin, jeg er på? Det er sådan en ordentlig slag. Jeg har det også. Det er bare sådan en lille dinosaurfod tingesæt. Blå tinges. Isen. Du skulle bare lade et rullefald ned. Ui, ja, I know. Nå, ja, det er det, vi laver. Hej. Nu der er det faktisk dagen efter, dog kun morgen. Og jeg er kommet hjem fra M, og det har bare været mega hyggeligt. Så ja, nu der tænkte jeg, at jeg lige ville lave en outro, så ja. Det var lidt underligt. Ja, så nu vil jeg lave en outro. Ja. Og så kommer der også fraklips, så ja. Nu vil jeg bare sige tak, fordi I gad se med i den her video. Husk at gå ind og subscribe, fordi vi er så tæt på, så tæt på 1000 abonnenter, så gå lige ind og subscribe. Altså sådan, det kunne være så fedt. Så gå lige ind og gør det, og selvfølgelig også like, hvis I har lyst til det.